نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. Den startopstilling, som Næstrup har valgt til i dag, der er 3 ændringer i forhold til Kasper Højer, som er tidligere blandt andet Lyngby og AGF-spiller. Der er bare en vise vores stærke udtryk, som vi viste til weekenden, det skal vi servere frem i. Dybe 9'er-position. Ja, de spillede en rigtig fin kamp i Silkeborg, det må vi konstatere. 32 på ryggen hos gæsterne. Ja, det er meget smart forsvaret af... Ja, der har ikke været ret mange opgør mellem de to klubber. Der er også et opgør fra i 8-delsfinalen i 2002. Derfor er Kotarski, han er nødt til at diske op med en tidlig redning. God start af Viborg. Og det var da tæt på, at Tom skal afgøre det hele. Serjan Kuzmic med nummer 30, venstrebacken hos Viborg, scorede det enlige mål mod Silkeborg i opgøret mod Midtjylland i weekenden. Mister igen bolden frem af banen FC København. Det er Thomas Jørgensen, der tager fat i den. Der ligger så Samit Jalal. Lidende tackling fra Pereira. Ja, det var i hvert fald en... tackling i sidste øjeblik. Jeg har 3 spillere i startopstillingen i Viborg, som kan karakteriseres som egen arm. En klynge på 6 mand nu, de lige delt sig lidt op. De grønluse Viborg-spillere. Herovre bagved ligger Mbom, men også Suzuki er i det område. Nedfaldsbold her. Øj, ved du hvad nu? Og Fight kommer op. Næsten. Lad os se den her. Ja, hvis det er en Viborg-spiller, der hætter den videre, så er han offside. Det er alle klubberne. Og tabte 0-1 ud. God plads til Marcos Lopez. Jury, tidligere Viborg-spiller. Og kommer rundt af Jury. Darderson ligger derinde, også nødt til at fjerne sig fra området, fordi Jury kommer så tæt på. Det er nu meget godt gået af Jury. William Klem kommer væk fra den første situation, bliver stoppet af Grønning efterfølgende. Så er det Samit Jalal, men også Gabi Pereira. Massimil Madsen finder El Younousi, som finder Asheri. Derud kommer så Marcos Lopez. God situation igen for FC København. Altså tid og plads til El Younousi. Asheri på returbolden, og så giver det et hjørnespark til FCK. Det har været dejligt levende i begge ender af opgøret her indtil videre. Ja, men det er utroligt, at han får lov til at være så fri, El Younousi. Læg mærke til, at han trækker lige et par meter tilbage. Det er altså... Det er voldsomt at lade ham stå fri derinde på, kan vi godt sige, omkring straffesparkspletten. Det plejer han at straffe. Først er det rette udadskrue på hjørnesparket ud fra venstre side. Der ligger Søndergaard og Kuzmic sammen med Jalali sidste omgang. Ja, ved du hvad? Lukas Lund bliver presset, det William Klem, der samler bolden godt op der. Kan man rigtig godt bruge en sådan. Så en af de 3 nye i startopstillingen til kampen i dag, Klem. Grønning. Men med Viborg briller, der må vi bare sige, det er ikke første gang, og jeg var... Modstaden på udebane. Og Kirkegaard. Kotarski vil gerne sætte hurtigt i gang. Charlie Nuk får ikke ordentligt fat i den. Det gør til gengæld Asheri. Han har Oliver Højer med modsat. Der kommer også 2 mand. De er jo nærmest 3 mod 3. Stormen inden centralt. Får han for lidt ud af det, Asheri. Der er god mulighed ellers til FC København. 30. juni. Til at begynde med. Ja, det må da... 9 til venstre igen, Lopez.
Mads Choré ind mod Dardasson, men det bliver Lukas Kirkegaard, der hætter væk. Kusmica, Sami Jalal. I den kamp. Og Klem scorer jo. Så er der altså afgang nu. 1-1. Dardasson. Elyounoussi kommer. Oliver Højer er der også. Dardasson, han ryger ud i en ulykke. Jamen, de skøjter jo rundt. Ja, det der også virker til efter mål. Det er kommet til FC København. Det er der lige givet dem. Lopez og Choré. Rigtig godt her på VSN i dag. Nyheden om Frank. Hvad er opgaven for Viborg lige nu her, efter man er kommet bagud? Tøfting, det handler vel om at sørge for ikke at komme bagud af januar måned. Etableret angrebsspil. Lukas Kirkegaard. Ja, skulle jeg lige. Han gør det meget godt. Lukas Kirkegaard, det må vi give ham. Ja, han ser stærk ud. Og han der blev foretrukket, og derfor Radic spiller i dag, fordi han Jeppe har karantæne. Der er det ikke. Får vi den her, Carsten, så kan du jo være med til at korrekte mig, hvis det er. Det ligger ud fra højre side, og den lægger han med stor lethed fra tæt hold. Ja, de piver ikke, de drenge der. De går til den. Meget god bold ind til Mads Søndergaard. Sami Jalal. Så kommer Kusmic indenom. Begge de to trænere i øvrigt 37 år bare. Frispark til Sami Jalal. Bevægninger i fysiske nærkampe. Der er ikke så meget, der kritiserer der. Den når han ikke. Selv i den her nærkamp igen. Det er Butcher, der har fat i. Ja, han har godt nok fat i ham der. Elyounoussi. Suzuki. Jeg synes, det dør lidt herovre i højre side, når Butcher han bliver involveret. Ja, Oliver Højer jo altså ligger foran Butcher. Kravler ind i banen, Oliver Højer. Ja, så er der masser af plads til ham. Til at komme frem. Til Marcus Lopez. Fra Klem. Choré får den, Lopez kommer udenom. Stadig er Choré. Det er fuldt godt derinde af Thomas Jørgensen, men Choré får også returbolden her, Grønning. Skidt afspil af Mbom. Det er ikke tit, vi ser Mbom lave. Ikke noget frispark til. Så simple fejl der. Til Choré Søndergaard. Ja, især fordi det er den ende af banen. Og ikke ned omkring eget felt. Her måske noget for FC København. Elyounoussi kigger efter Dardasson. Der kommer Dardasson. Måske en offside. Glimrende de smed bolden væk. Godt komme ned. Klager i hvert fald over det. Der er ikke offside. Den er god nok. God timing. Udmærket lavet af Mads Emil Madsen af Choré. Oliver Højer helt over til venstre og blander sig. Choré og Mads Emil Madsen kombinerer videre, der er ikke offsides. Det er skidt indlæg. Dardasson. Mads Emil Madsen, lad os se. Men kommer han også for hurtigt frem mod forreste Dardasson? Ja, det gør han måske nok, men derfor kan han jo tippe den længere over. Ja. Læg mærke til også lidt. Choré væk fra Thomas Jørgensen, halvvejs i hvert fald. Er der. Og træk efterfølgende her, kommer væk fra. Ja, der er frispark. Skal han dømme, Mads Christoffer. Den her situation der. Ja, den er god nok. Det er Choré. Han har fået den her. Kunne selvfølgelig sagtens være blevet et frispark, men altså 1-1 i parken efter en underholdende første halvleg. Hvis du det bliver han hissig over den tidligere Viborg spiller Elias Choré. Han kommer til at gå til pause med et gult kort, fordi Mads Christoffer
i 2 ombæringer. Ellers en god situation, han erobrede bolden i, det er Elyounoussi. Ja, han kunne vel ret beset også af... Han sparket. Præcis. For hurtigt. I forhold til, at han kan nå sådan ordentligt at sparke af Juré. Det er de her ting, du ved, hvor... God bold. Mere Oliver Højer. Med det samme. Masser af skru i, og Lukas Lund kan lige præcis ikke nå helt derud, fordi han er i kampen og siger, okay, nu skal vi ikke... Og i takt med, at du siger det, så smider de bolden. Ja. God plads herover til Mbom i højre siden hos Viborg, der i de fleste tilfælde, synes jeg. Ja, det har han. Det vil jeg give dig ret i. Samet Jalal over for Bota. Kusmic igen. Mads Søndergaard ind foran Pineda, og der står så Mbom. Godt lavet af Thomas Jørgensen. Samet Jalal. Der finder han Søndergaard. Kusmic. For lang tid for Charlie Nuk, det her. Og måske var det noget af det her, som Vi på indkast. Jakob Næstrup også efterlyst. Han vil gerne se af Det er forsvarsspillerne. forkert, det der indkast. Tydeligt. Lad os se her, om jeg tager fejl. Ja, det er Chorita. Det er ikke en dårlig ting for Viborg at have ham på bolden. Samet Jalal forsøger at holde tempoet. Jørgensen igen. Og en afslutning fra Thomas Jørgensen. Godt styr på den. Det kan du godt have en pointe i. Men det ændrer ikke på, at det er en fremragende afslutning. Lige et dribling til siden der. Værsgo. Ikke offside. Lopez. Grønning. Og Elyounoussi laver. Godt komme tilbage. Lopez. Klemmerne tilbageløb. Samet Jalal råber den tilbage. Mbom. Reims. Ja, det er Lopez med ud af skrå, og det er igen Lukas Kirkegaard, der løser problemerne derinde for Viborg. Ja, han er god. Lukas Kirkegaard. Så er der noget at løbe på. Der er i hvert fald... Ja, det Kommer han hurtigt der? Ja, den lignende bold derude, men okay. Lige der dommer næste. Larsson Bolt ind mod Richardson. Han får den lige for hagen der, Klaasen. Ja. Uden at rigtig være klar på det. Så er der altså en omstillingsmulighed. Godt lavet. Klemmerne af Samet Jalal. Svær bold. Ja. Delaney misser den. Ja, det er godt genpres. Ortodox i sine driblinger. Ja, kan han få sat lidt mere slutprodukt på, når han er ved naden af feltet, så... Han er 21 år, Carsten. Der er masser af krudt i ham. Og så skal vi have det til Viborg. Og også en offensiv kant, en rigtig... with